Minister Ellen Trane Nørby. Der er jo en kritik her af spareplanen, også fra tidligere venstreminister Lykke Friis. Hun kalder det for en mavepuster, har jeg set hende sige, og mener, at de her besparelser kan gå ud over kvaliteten. Men hvordan skærer man ned, uden at det går ud over kvaliteten? Man skal spare ligesom alle andre steder, siger du. Vi taler jo alligevel ofte om, at uddannelserne er det, vi skal leve af herhjemme. Så hvorfor er det, man netop skal skære ned på det, man ofte kalder for fremtidens råstof, om du vil? 8 milliarder kroner, der er vel grænser for, hvordan kan du være så sikker på, at det her det ikke betyder flere elever per lærer, eller i det hele taget bare dårligere undervisning? Her ser vi de unge studerende i Danmark. Det er unge, som i hverdagen føler sig overset og føler sig glemt. Der er færre undervisere, færre timer og meget mindre tid til feedback. Der er længere imellem uddannelsestilbudene rundt om i landet. Og derfor er der også en række ungdomsuddannelser, som er i stor risiko for at lukke. Flere karakterer og en usund præstationskultur gør, at vores danske unge bliver syge. Uddannelsesloftet gør det mere besværligt for vores unge i Danmark at få en uddannelse. Men hvis I stemmer på de radikale, så vil vi annullere den tidligere regerings årlige besparelser. Vi vil afskaffe uddannelsesloftet, og sidst, men ikke mindst, vil vi indføre helt nye optageformer. Vi radikale, vi vil fremad. Med fuld fart på klimakampen. Flere pædagoger til vores børn. Så hvis du også siger nej til mere af det samme, og ja til en ny retning for Danmark. For hvis du vil, så kan vi sætte en ny retning for Danmark sammen. Tør vi, kan vi. Thank you.